Vi kan sige, at mange af de piger, der spiller her, er også enten tidligere spillere på landshold, eller spiller på landshold lige i øjeblikket. Lige nu her, så ligger de og varmer målmanden op. Jeg har fundet holdesender frem. CPH med ens fra K-Polo. Stiller op med nummer 1, Michelle Rosling. Hun er også damelandsholdsspiller. Nummer 2, Mie Ringsted. Lige således damelandsholdsspiller. Nummer 3, Didi Norup. Nummer 5, Mette Schmidt. Tidligere landsholdsspiller. Nummer 7, Mathilde Jensen. Og nummer 8, Johanne Ogo, som også er damelandsholdsspiller. Det er de sorte CPH. Rains. I den modsatte ende har vi det grønne hold, CPH Raw, som består af Stine Mathiasen, der spiller i nummer 5. Så har vi Nana Birk Andersen, der spiller i nummer 6. Cecilie Mo Reinrich, der spiller i nummer 3. Og Marie Melsens i nummer 7. Jeg må lige rette dig, at Nana, hun er altså nummer 4. Og ja, nummer 6, det er Karoline. Vi er klar. Holdene ser ud til at være næsten klar til denne kamp. CPH Raw, de har også landsholdsspillere på holdet. Nummer 5, Stine. Nummer 4, Nana. Og nummer 3, Cecilie er landsholdsspillere. Og både nummer 7 og 6 er tidligere landsholdsspillere. Så jeg vil sige, at de er en smule favoritter til denne damefinale 2013. Ja, der er også noget om, de spiller i samme klub. Det er rigtigt. Begge hold er fra K-Polo, Københavns Kjærkoklub. Og de har en rigtig stor trup af damer. Jeg tror, hvis de er på 2 eller 3 hold. Det passer, at de er på 3 damehold. Har masser af hold spillende. Og det ser ud til, at der er næsten klar til start. Og det bliver simpelthen en intern, de spiller rigtig meget og træner rigtig meget sammen, disse hold, og der bliver flottet klar til start. Boldene skal præsenteres for dommerne, der skal vælge sin bold. Jeg tror, at denne kamp bliver en rigtig tæt kamp. Spillerne kender hinanden rigtig godt, fordi de er fra samme klub og træner til hverdag sammen med hinanden. Men jeg tror, at de grønne CPH Raws går, at de har måske er en lille smule favorit til denne kamp. Ja, det får vi at se lige om lidt. Hvis man ser på damepoloen frem for herrepoloen, hvad er der så kendetegnet rent spilmæssigt? Er der en forskel? Spillet er en lille smule langsommere, men ellers så går damerne sgu også godt til den. De kæmper sgu også, og de er, jeg vil da sige, de er lidt hissigere end mændene. Men det er bare min opfattelse. Jeg vil også give dig helt klart ret, at damerne spiller også godt, men der går ikke helt så hurtigt. Man kan se i starten, der lige er gået her, ikke er helt så hurtigt. Dog, Mie Ringsted vinder over Nana med næsten helt bådlængde, så det ud til. Hun er en rigtig stærk sprinter, og så vidt jeg husker, så er hun også sprinter på damelandsholdet, som skal spille til EM næste uge i Posen i Polen. Michelle spiller videre til Mette Schmidt. Mette Schmidt tager en dribling og laver en lang spilning over til Michelle Rosling, som bliver presset af Cecilie. Det er Johanne, og så er det Didi Norup, som får bolden. Mette Schmidt får bolden igen. Det er den på gejfejl. Og bolden er nu til CPH Raws fordel. Det er dem, der sætter angreb op. CPH Mahins prøver at komme tilbage i et forsvar. Og ligger nu klar til at modtage det angreb, der bliver sat op.
Læg mærke til, at shot clock ikke bliver spillet med på dame i dameligaen. Det gør man af hensyn til, at det kan være lidt svært for nybegyndere. Der er kun én damerække, som i grundspillet er sammen med juniorrækken. Sådan har det i hvert fald været her i år. Så for at gøre det mere begyndervenligt, så har man så valgt ikke at spille med shot clock i dame- og juniorrækken. Og der var en skud, der var af Nana, der blev taget af målmanden. Og det er nu CBH på hendes igen, der har bolden. Dana fra Næstved spørger på en e-mail, om der er mange dameklubber i landet, Jonas. Ved du, jeg tror måske gerne, hun selv kunne tænke sig at spille. Er der noget, hvor hun kan starte? I Næstved, så vidt jeg ved, så er der ikke så meget pool lige der. Men der er nogle dameklubber, eller nogle klubber rundt omkring, som hvor de spiller med blandet køn. Så der er klubber i København, i Københavns Kajakklub, der er Odense Kajakklub, så er der Holte Roklub og Stege Roklub. Og så er der også, men man kan også godt som damespiller, kan man også godt spille med i en lave række af herring. Så det er mere mixhold, så hvis du kan finde et hold. Jeg tror, der er faktisk en klub nede i Holbæk. Måske er det den tætteste på, det ved jeg ikke lige. Hvor de har lidt pole. Men der er rundt omkring, og hun kan undersøge, om der er klub, hvor der er klubber på forbundets hjemmeside, som er www.kane-kajak.dk. Og tilbage til kampen. CBH Raw har stadig bolden. Den står 0-0. Der er spillet 3,5 minutter af kampen. Og det er to meget lige hold, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om du vil mene det samme, Jonas. Jeg synes, det er en meget lige kamp. Jeg synes ikke, de får spillet den så godt til hinanden. Der er lidt flere dårlige afleveringer lige nu. Det er jeg sgu ikke lige vant til at se af dem. Men det er på begge sider. Men det er en spændende kamp. Ja, det bliver spændende at se, hvem der kan en knaldgod redning af Michelle. Den bliver dømt ude af dommeren til hjørnekast. Og CBH Raw får simpelthen lov til at lave et ekstra angreb. Derudover kan jeg fortælle, at der er forskellige efterskoler, som har startet disciplin kajakpol som disciplin eller som aktivitet på skolen. Og der er kommer nogle ret gode spillere ud af det. Så hvis Dana hun skal til at gå på efterskole, så er der også mulighed for, at der kunne være jagtbolo på aktivitetsplanen der. Ja, det kan vi jo se. Kampen her mellem de to hold er godt i gang. Det er stadig målfattig, vil jeg sige. Der er ikke skudt et eneste mål endnu. Men det er også det typisk for en polokamp, der behøver ikke at scores inden for de første 5 minutter. Der er simpelthen en skud fra Stine, der viser kongeform. Stine Mathiasen er så spiller. Har et rigtig godt kast. Hun er tidligere håndboldspiller, men var på grund af en knæskade nødt til at droppe sin håndboldkarriere frem for kajakpole. Mette Schmidt fisker lidt rundt på bolden og bliver presset af Nana. Nana roer op og skubber hende og skubber hende og skubber hende. Umiddelbart vil jeg have dømt en fejl måske. Jeg ved ikke, om du er enig i den bedømmelse. Mod Nana? Nej, at Nana laver en fejl. Vi har nogle rustbredt, ikke? Jeg ved ikke. Det er svært at se for alle vinkler. Men der er der en spiller, siger han. Hun får ikke fat i bolden. Og så er vi bolden
simpelthen spillet rundt. Silje er tæt presset med tre spillere på sig selv. Den er spillet videre. CPH våger bolden. Stine glemmer at se op, og CPH hænger sig af bolden igen og ligger op til et nyt angreb. Det er blevet dømt holding, fordi at Mette Schmidt nummer 5 skubber Nana uden at hun har bolden. Og det er rigtigt, man må godt skubbe hinanden, og det må man, når man har boldbesiddelse. Det vil sige, at man har bolden i rækkevidde, så cirka omkring en meter fra en. Men kun med en enkelt arm, kun med en enkelt hånd. Man må ikke tage begge hænder og så bare skubbe. Der er der jo regulativer omkring sådanne begivenheder. Det er rigtigt, man må skubbe på skulderen, på ryggen og på siden. Ikke på brystet, ikke på maven, og man må heller, selvfølgelig heller ikke kive. Så den står 1-0 til CPH Roar nu, og der er spillet 7 minutter af kampen. CPH Hines laver en afslutning, der går bag om målet. Der bliver dømt. Dommerne er tydelig om, hvad der dømmes. Der bliver råbt meget kraftigt af spillerne. Der er lige der tvivl voteret. Om der er lige tvivl om, hvad der er blevet, om det er hjørne eller målkast. Der bliver dømt målkast, fordi bolden rammer stolpen og ryger direkte ud. Og CPH Roar får endnu en chance til at gøre deres føring endnu større med det der angreb. Mie var lige ved at fiske bolden fra Nana, men desværre så kom Nana med hendes båd imellem. Næste kamp, det bliver herrefinalen, guldkampen, DM-finalen 2013. Kampen bliver spillet mellem Skorshoved Roklub og Silkeborg Bjergklub. Der er blevet scoret igen af CPH Roar. Den står nu 2-0, og der er lige over halvandet minut tilbage af denne første halvleg af damefinalen i kajakpolo. Der bliver scoret nummer 3, Cecilie. Hun er jo en ung spiller på det hold. Det er rigtigt. Hun er oprindeligt nede fra Stege. Og er i en periode faktisk kørt op til København for at træne. Og for at kunne træne endnu hårdere. Så hun er meget dedikeret og ambitioneret. Og så har vi her CPH Hines ligger. Johanne har en Michelle Børns spilning. Johanne tilbage til Mie Ringsted. Mie Ringsted tager bolden op i hånden og kaster den videre til Mette Schmidt, som bor bag om hende. Der bliver også aggressionerne er, og følelserne er helt ude på tøjet i denne sport, også hos pigerne, der bliver råbt meget og kæmpet meget, og der bliver ikke givet dørene, heller ikke i damerækken. Stine lægger et pres med nummer 3, Didi, som spiller videre til Mie og så til Michelle. Aflevering over til Mette Schmidt. Mette Schmidt ligger skyder. Et langskud, der godt kunne have gået ind, vil jeg mene. Det var lige ved det. Hun er ret godt skydende, selvom hun ligner en lille splice, så er hun ret godt skydende. Hun har sgu også sat nogle mål på mig, må jeg desværre kende. Peter, dommer Peter, du er lige kommet tilbage, og vi har tidligere snakket om en seer, Dana fra Næstved, som gerne vil... Hvordan kan hun finde ud af, hvor der er en og hvordan hun kan starte? Det er sådan, at vi har Dansk Kano- og Kajakforbund, som altså repræsenterer alt kano- og kajak-sport i Danmark, og også i kajak. Og sådan set ringe ind. Ja.
Så kan Peter lige svare på spørgsmålet lidt senere. Der er halvleg, stillingen er 2-0 til CPH Raw. Er dame. Ja, jeg havde lidt problemer med mikrofonen. Men hvad hedder det? Det jeg var ved at sige, det var, hvis man vil i gang med kajakpolo, så er det en god idé at kontakte Dansk Kano- og Kajakforbund, som varetager alt kano- og kajaksport i Danmark. Deres telefonnummer og så videre kan man finde på nettet på kano-kajak.org. De ligger inde med oplysninger om, hvor der er klubber og hvad der spiller. Peter, han skynder sig tilbage som dommer. Han skal dømme den her helt spændende finale. Stillingen er 2-0 til CPH Raw.